Jeg er her i dag, fordi PostNord Danmark har arbejdet med det kinesiske marked faktisk i lidt over et år nu, og har i virkeligheden rigtig gode erfaringer med det. Vi har en spændende og stigende forretning mellem Danmark og Kina, og det vil vi selvfølgelig gerne være med til at fejre og være med til at sponsorere, som vi er her i dag. Så derfor er det helt naturligt for os at komme i dag.